Hvad er Lean i softwareudvikling? Lean består af 5 grundlæggende principper. Første princip er identificere kundeværdi. Punkt 2 er kortlæg værdistrøm og fjern spild. Punkt 3 er at skabe flow. Punkt 4 er at indføre pull. Og sidst, men ikke mindst, at stræbe efter perfektion. Identificere kundeværdi handler om at få defineret de opgaver, der værdsættes, eller som kunden gider at betale for. Hvis vi kigger på en dagligdag af en udvikler, så handler det om at finde ud af, hvornår genererer han noget, som kunden er villig til at betale for, og hvornår er det ikke værdiskabende tid, eller med andre ord sagt, spild. Typisk vil vi opleve, at kun 30% af vores dagligdag bruger vi på noget, kunden er villig til at betale for. Resten af tiden går med mange gange nødvendige aktiviteter, men ikke værdiskabende, som for eksempel mødeaktiviteter, vente på informationer, vente på hinanden, at den anden er blevet færdig, eller skift mellem for mange opgaver. Så punkt 2 handler om at kortlægge den her værdistrøm, og så fjerne de her aktiviteter. Det betyder, at vi ved at have fundet ud af, hvad vi bruger vores tid på, som ikke skaber værdi, prøver at fjerne dem, og dermed få mere tid til at skabe værdi for kunden. Punkt 3, som hedder skab flow, handler om, at vi følger denne opgave fra at kunden har et ønske, til at det fører hen til en funktionel kode, som han kan bruge og løse sit behov på. Den følger vi hele vejen igennem vores organisation og kigger på, hver gang den står stille. Flyder videre, står stille. Og hvor den står stille mest. Det giver os nemlig et præg om, hvor kan vi finde spild, og hvor er det nødvendigt at fjerne det spild. Punkt 4 er at indføre pull. Det vil sige, at vi skal ikke gøre noget, som kunden er ikke interesseret i lige nu. Det handler om kundeværdi, men hvornår? Det vil sige funktionaliteter, som han måske på lang sigt godt kan have brug for, skal vi ikke komme med for tidligt. Vi skal kun lave det, han direkte efterspørger. Punkt 5. Stræb efter perfektion. Der er nok ingen, der er uenige med mig i, at vi alle gerne vil stræbe efter perfektion. Det, der er vigtigt her at forstå, det er, når vi snakker om stræbe efter perfektion i Lean, så handler det ikke så meget om at optimere det værdiskabende aktiviteter. Nej, det handler om at finde alle de små tider, hvor vi egentlig genererer spild, at fjerne dem løbende i små bidder.